Goddag og velkommen til Gustavs Screw. I dag skal vi tale om det problem, jeg har fået. Min PlayStation 4 gider ikke at uploade mine videoer, så der kommer ikke noget gaming indtil jeg lige får fikset det problem. Men hvad der kommer vlogs og vlogs, og så kommer der, det ved jeg ikke, vlogs, og der kommer også, hvis jeg skal et eller andet vlogs, det er jo sådan set bare vlogs, men så kommer der også en med Gustav. Laver jeg faktisk en med. Og så kommer der noget andet, så nu skal jeg nok opdatere jer om lidt senere. Ja. Ja, og så, så kommer der, og der kommer nok også lidt vlogs, når jeg er sammen med mine venner, så men de er jo sådan set også vlogs, eller sådan noget. Man kalder det så, ja. Og hvis der er nogen, der spørger i kommentarerne, om jeg er bøsse, så nej, jeg er kraftedeme ikke bøsse. Jeg fatter mig. Så ja. Så nu ved I det. At jeg ikke er bøsse. Fordi jeg har set mange YouTuber få spørgsmålet, er de bøsse? Så nu ved I, at jeg ikke er bøsse. Så det var sådan set... Det var sådan set bare lidt information. Håber I nød videoen. Subscribe, like og eventuelt comment, fordi det vil gøre mig rigtig glad, ikke også? Der er mine fingre, sorry. Så ja, vi ses. Hej.